Israel og Palæstina. Zionistbevægelsen er en bevægelse, der opstod i 1800-tallet, der kæmpede for, at jøderne skulle have deres egen stat i Mellemøsten. Indvandringen af jøder til Palæstina begyndte i 1882, hvor zionistbevægelsen efterhånden havde vokset i Europa. I 1917 lovede den britiske regering at kæmpe for oprettelsen af en jødisk stat i Palæstina, den såkaldte Balfour-erklæring, hvilket var et stort fremskridt for zionistbevægelsen. Dog levede den britiske regering ikke op til deres løfte og endte med at overlade alle problemerne til FN. Sykes-Picot-aftalen. Storbritannien lovede araberne selvstændighed efter krigen, men de indgik en aftale med franskmændene om en deling af Mellemøsten, kaldet Sykes-Picot-aftalen fra 1916. Frankrig skulle have Syrien og Libanon, og Storbritannien skulle overtage kontrollen med Irak og Palæstina. Balfour-deklarationen var, at man sagde, at jøderne kunne få et nationalt hjem i Palæstina, som var deres gamle hjemland, men det indebar ikke et konkret løfte, men grundet den zionistiske bevægelse fik de dog alligevel fremdrift med erklæringen. Mandatområder. Efter 1. verdenskrig gik det osmanniske rige, som Palæstina var en del af, i opløsning, og derefter blev Palæstina underlagt som britisk mandat, hvilket forøgede den jødiske indvandring. Efter 2. verdenskrig ville zionistlederen overtage magten i Palæstina og blive fri for det britiske styre. Det resulterede i, at zionisterne indgik i samarbejde med jødiske terrororganisationer, som angreb briterne i Palæstina. På grund af volden besluttede de britiske myndigheder at trække sig som mandatmagt, og Palæstina blev overdraget til FN. FN-resolution. Til at løse problemerne i Palæstina fremsatte FN i 1947 en delingsplan. Planen indeholdt ikke kun en deling af selve området, men derimod lovede man også, at man ville sørge for at bevare mindretallets generelle rettigheder samt deres religiøse rettigheder. Derudover vil man også sørge for fri adgang til og bevarelse af hellige steder, og planen indeholdt endvidere også, at man ville skabe en økonomisk union mellem de to stater, fælles forvaltning af de vigtigste tjenester, for ikke at nævne, at der skulle være lige adgang til vand og energiressourcer i begge områder. Delingen. Endelig var der selve delingsplanen, hvor FN foreslog, at Palæstina burde deles i to. Denne deling betød, at jøderne ville få retten til 56% af jorden, mens palæstinenserne ville få retten til 44% af jorden, til trods for at 70% af befolkningen bestod af palæstinenser. Opdelingen blev accepteret af den jødiske zionistbevægelse, altså israelerne, og blev det første skridt på vejen mod at overtage hele Palæstina. Palæstinenserne valgte derimod at afvise FN's delingsforslag, da de udgjorde en større del af befolkningen, og derfor mente, at opdelingen var uretfærdig. Hej. Offentliggørelsen af FN's delingsplan udløste den første, største og vigtigste krig i Palæstina-konflikten, nemlig 1948-krigen. Krigen medførte ødelæggelse af det palæstinensiske samfund, begyndelsen på det palæstinensiske flygtningeproblem og oprettelsen af staten Israel. Ja, der var 3 konflikter efter Israels oprettelse. Den første var 14. maj 1948, hvilket også var dagen efter udråbelsen af den israelske stat. Og her blev Israel og Palæstina invaderet af 5 arabiske landes hære: Egypten, Transjordan, Syrien, Libanon og Irak. Krigen endte i 1949, og der var i alt 958.000 palæstinenser, som også var 70% af områdets palæstinenser, blevet flygtninge. Og Israel havde udover de erobrede områder sat sig på 78% af Palæstina. Israelerne kaldte krigen uafhængighedskrigen, hvorimod palæstinenserne kaldte den al-Nakba, hvilket betyder katastrofe. I 1967 var der en 6-dages-krig, som foregik på kun 6 dage, hvor Israel fik erobret Sinai-ørkenen og Gazastriben fra Egypten, Vestbredden og Jerusalem fra Jordan og Golanhøjderne fra Syrien, hvilket betød, at Israel fik herredømme over
hele det oprindelige Palæstina, og derudover også Sinai og Golan, og 1,3 millioner palæstinensere ud over det jødiske folk. Palæstinenserne kaldte dog 6-dageskrigen Al-Naksa, hvilket betyder tilbagefaldet, fordi 1,5 million palæstinensere blev tvunget på flugt, hvoraf 222.000 af dem allerede var blevet flygtninge i 1948, og derfor var de altså blevet fordrevet for anden gang på 20 år. I 1973 angreb Egypten og Syrien Israel, men Israel formåede at vinde krigen, og palæstinenserne fandt dermed ud af, at de kunne regne med, at de arabiske landes militære hjælp kunne befri Palæstina. Så har vi Palæstina i dag. Og USA's udenrigsminister John Kerry forsøgte i 2013 at samle de stridende parter, Palæstina og Israel, til fredsforhandlinger, men uden held. I dag er 1/3 af befolkningen i Palæstina palæstinensere, mens den øvrige del er jøder. Som set på kortet er næsten hele området ledet af Israel. I dag er der stadig konflikter mellem Israel og Palæstina. For eksempel er produktion af landbrugsvarer i Palæstina i problemer, da ulovlige israelske nybyggere bruger det meste af landets begrænsede vandressourcer. Altså på kortet. Ja. Når bare på kortet kan man altså se udviklingen, og i dag, som Maja har sagt, er det hele næsten Israel. Og måden, hvorpå man kan relatere det her til vores emne globalisering, det er ligesom ved, at i globaliseringen, der gik mange lande, de gik ligesom ind, og imperialisme og globalisering i hvert fald, der gik mange lande ind og overtog områder andre steder, og tog rettigheden fra de oprindelige beboere. Og koloniserede det. Som i starten, da England havde koloniseret området Palæstina og Israel. Ja. Og det kan man så se her, at Israel nu har valgt at gøre i stedet for England.